udstikke, og vi skal have 2 svømmingpooler og 2 trampoliner. En til Emma Laura, en til mig og Bibi. Og så skal vi også have en rigtig god udsigt, og far bliver rigtig glad og helt vildt glad meget. Og så skal vi også have en lille bitte biograf og et kæmpe mega stort fjernsyn. Sådan lidt stort fjernsyn-agtigt. Og så skal vi bo ved siden af Bibis ven. Hun hedder Aya. Bor der. Aya. Bor der. Bor lige der. Hun har et hvidt hus. Som Frederik har sagt, så skulle vi have et hus lige her. Men vi skal Det er grundstenen. bygge. Det er grundstenen. Og så er der en sten her, man kan stå på. Og så har vi en rigtig god udsigt til Nexø. Og vi bor også ude på byen, og så kan vi også se, hvis der kommer en båd. Ja. Og så kan vi se horisonten, og solen, og skyer. Og når det også bliver sommer, nu skal du bare imod mig. Når det bliver sommer, skal vi rigtig kigge meget på solen, og have solbriller på. Og rigtig meget ud at bade. Og rigtig meget ud at have noget slik. Og så skal vi lege haven. Og så hoppe. Og så skal vi også kigge på nogle fly nogle gange, når det er sommer, og der ikke er så mange skyer. Og det her, den dag i dag, det er den fredag 7. 11. 2014. Slut.